Jeg står her med Lars Andersen, som er tidligere politibetjent, og nu siger jeg tidligere. Kan du ikke forklare, hvorfor det er tidligere? Jo, jeg var ansat i politiet indtil sommeren 2010, hvor det gik op for mig, at jeg egentlig ikke havde lyst til at bekæmpe narkotikakriminalitet. Så jeg meldte ret offentligt ud, at jeg ikke havde lyst til at beskæftige mig med det område mere, og så sagde jeg op. Hvorfor havde du ikke lyst til det? Fordi jeg egentlig var kommet til den konklusion, at det var en krænkelse af folks frihed, at man begyndte at sætte dem i fængsel og genere dem, fordi de røg hash, eller fordi de sniffede kokain, eller whatever. Altså, det er jo offerløse forbrydelser, så jeg mente ikke, at jeg havde nogen ret til at bestemme, om folk de skulle bruge deres krop på den ene eller den anden måde. Det kunne jeg ikke helt indse.